Kan man lave to fulde konfirmationsoutfits på under 1000 kroner? Det kan man godt, og jeg kommer med to forslag her. Den første kjole er den her fra Bubble Room. Jeg synes, den er mega cute, men jeg ved, at den kommer til at krølle helt vildt, fordi kvaliteten er særlig høj, så det er vigtigt, at man har en damper. Se navnet oppe i hjørnet, og den ligger til 179 kroner. Den vil jeg parre sammen med de her sneakers. Det er lidt en kopi af nogle fra Tommy Hilfiger. Jeg synes, de er virkelig flotte, og de er fra Zalando. Fordi kjolen er så enkel, må der godt lige komme lidt smykker på, og derfor har jeg fundet den her halskæde fra Camilla Krøyer til 249. Og så vil jeg vælge de her øreringe til, som er fra Pilgrim. Hele outfittet koster 996 kroner. Og til hårstyle, der vil jeg vælge den her. Det synes jeg er super sødt, og der sker lidt mere, fordi kjolen er så enkel. Mit næste bud, jeg er ret vild med den her. Den er også fra Bubble Room. Og det vil jeg parre sammen med den her dagmarhalskæde fra Pilgrim. Og så er jeg altså helt vild med de her balleriner. De kommer også fra Zalando og koster kun 164 kroner. Og af hårstyle, der tror jeg faktisk, jeg vil vælge det her. Jeg synes, det er super cute. Måske kunne der komme lidt flere krøller i. Har I også sat et budget til dit outfit, så skriv, hvad jeg skal holde mig indenfor hernede i kommentarfeltet. Og så kommer jeg til at lave flere forslag.